For kort tid siden kostede en tragisk højresvingsulykke en kun 20 år i livet. En forskerteam fra Aarhus har gennemført flere forsøg fra 2006 til 2008 i Skanderborg og Grenå med et system, som kaldes SIMI. Det er en teknologi, som muliggør kommunikation mellem lastbiler, cykler og lyssignaler i farlige kryds. Projektleder i Vejdirektoratet Jytte Ørum Nørup fortæller i dette indslag, hvorfor man godkendte SIMI i forsøgsprojektet. Medlem af Folketinget Leif Lahn Jensen var meget begejstret for dette system og var den første, som afprøvede systemet i et af de 6 vejkryds i Grenå. Så må de ikke dreje, når jeg skal køre lige ud, hvis jeg skal køre lige ud, selvfølgelig. Det er godt, hvis vi kunne få det i flere lyskryds, så alle er sikre. Selve ideen er jo faktisk genial, fordi det er jo den der tryghed, som jeg også sagde til dig før. Det er jo egentlig ikke kun cyklister med. Det er jo ligesom meget lastbilschauffører. SIMI er en teknologi, som kan redde menneskeliv i forbindelse med højresvingsulykker. Der taler om kommunikation mellem cykler og lyssignaler i farlige kryds. Chaufføren af en højresvingende lastbil gør sig opmærksom på cyklister på hans højre side. Når en cykel nærmer sig et kryds, sendes et signal fra cyklen til en modtager installeret på lyssignalet i krydset. Det er muligt at dække hele området langs lastbilens højre side og eventuelle blinde vinkler foran lastbilen. SIMI-teknologien indbygges i cyklernes lovpligtige refleks. I juni blev SIMI-teknologien testet i praksis i Skanderborg i samarbejde med Aarhus Amt. Forsøget viste sig på alle måder at være en succes. SIMI har nu et forsøg i Grenå i samarbejde med kommune, politimyndigheder og trafikmyndigheder. 6 kryds, hvor der er behov for at sikre mod højresvingsulykker, er udvalgt. Ja, i transportudvalget i Europaparlamentet, hvor jeg er medlem, der er en af de ting, vi går allermest op i, det er selvfølgelig trafiksikkerhed. Og et af de største problemer, vi overhovedet har i forhold til trafiksikkerhed i Europa, det er højresvingsulykker. Det slår mange mennesker ihjel desværre hvert år. Og derfor er jeg utrolig glad og også lidt stolt over, at vi her på vores egen, altså i Grenå, nu er gennemført et forsøg med SIMI, som det hedder. Som altså er en teknologi, som jeg vurderer, jeg er jo ikke fagmand, men som jeg vurderer, kan redde menneskeliv potentielt. Det jeg jo håber på, det er for det første, at vi kan få det udbredt her i regionen, men måske også nationalt i hele Danmark, og så selvfølgelig på længere sigt i hele Europa. Vi har jo prøvet mange ting gennem tiden, færdselssikkerhedsmæssigt, for om vi kunne undgå de ulykker med lastbiler, især højresvingsulykkerne, men der har ikke rigtig været noget, som har haft den helt store effekt på ulykkerne. Selvfølgelig, der er ikke nogen, der skal køres ned, bestemt ikke, eller for ulempe i trafikken, men altså... Dem, der er så uheldige at blive kørt ned, det vil ske lige meget, hvor meget du klister på din bil af hjælpemiler, så tror jeg stadigvæk, at der vil ske uheld, fordi at det er, når chaufføren er uopmærksom, taler i telefon eller roder med noget, eller ikke er kendt, fordi det er dårligt skiltet. Ved det her projekt, der synes jeg, vi får fat i de små varevogne også. Og ladebileren, fordi de har jo også nogle blindvinkler. Ikke kun de store lastbiler, men også de der små ladebiler, fordi at de bliver opmærksom på den der stander, der står og skal lyse, når den bliver aktiveret af den refleks. Personligt synes jeg selv, at det her er en super god opfindelse. Der sker noget aktivt, når børnene kommer kørende på deres cykler. De kan aktivt se, at lyssignalet bliver aktiveret. Og forhåbentlig vil bilerne også være opmærksomme på det og tage hensyn til de cyklister, der kommer. Hvis de virkelig kan gøre det, så synes jeg da, så skal vi da gå efter det. Og det skal vi da også gøre generelt i hele landet. Vi skal da gå efter at have en bedre trafiksikkerhed. Så i en lastbil er der jo utrolig mange spejle i dag, og installere flere spejle og flere ting, som chaufføren skal sidde og holde øje med, det mente vi ikke, at det var vejen frem, fordi at det kræver så utrolig meget. Og i virkeligheden, hvis chaufføren skal kigge i alle spejlene og forvise sig om, at der er fri bane, så vil det tage ham utrolig lang tid, inden han kan med sikkerhed køre omkring hjørnen og fortsætte i højre sving. Så derfor synes vi, at det ville måske være en bedre idé, om der var en anden metode, noget andet, man kunne bruge. Og i forvejen skal chaufføren kigge på signallyset og konstatere, om lyset er rødt eller grønt. Og grønt betyder selvfølgelig, at han må køre frem og foretage sit højre sving. Og hvis han så oven i købet får et supplement til det grønne lys, hvor han får at vide, om han må køre frem, eller om der er cyklister i risikozonen, i det felt, hvor der er risiko for, at de kan blive kørt ned, altså på hans højre side, jamen så kan han få et signal om, at
det er ikke klogt at dreje, og han skal holde tilbage. Et ekstra, man kan sige, det er et ekstra stopsignal, som vi giver chaufføren i det her forsøg. Det er jo kun et forsøg endnu, og vi er ved at teste det, men vi vil prøve at se, om ikke det var en bedre løsning, end at forsyne lastbilerne med flere spejle og videokamera og displays og hvad der ellers har været forslag fremme om. Jeg er da en af de møder, der også står med hjertet i halsen, da jeg første gang skulle sende mine børn ud i den store trafik med de store lastbiler, for der bliver jo flere og flere på vejene. Men nu bliver de jo også heldigvis så store. Jeg har hele tiden sagt, de lastbiler, så holder I tilbage, fordi at de kan ikke se jer. Det er først, når de er helt herhenne, altså for eksempel her, så kan jeg ikke se cyklisten eller fodgængeren eller den, der står og tripper i fodgængerfeltet og skal til over. Hvis man laver en bedre skiltning, for jeg ved ikke, hvad statistikkerne siger, om det er chauffører, der ikke er lokalt kendt, der kører cyklister ned, eller det er de lokale. For jeg har på fornemmelsen, i det øjeblik, du er et fremmed sted henne, du skal orientere dig om skiltning og så videre, så mister man opmærksomhed på netop cyklisterne. I Havarikommissionens rapport vedrørende ulykker mellem højresvingende lastbiler og ligeudkørende cyklister, konkluderer man blandt andet, at så frem til et system som SIMI udbredes til hele landet, vil en stor del af de ulykker, man har, statistisk kunne undgås.